Det er da sejt. Det er da også sejt, når hernede på Institut for X, der har vi sådan en intern side. Og så hvis folk skriver sådan, hvem er god til skilte? Så er der lige sådan 5, der tagger og siger, Theodor, han er god til skilte. Det er jo svedigt, fordi folk skal hele tiden bruge skilte. Institut for X hernede, det er sådan en kulturel smeltedigel, tror jeg, man kan kalde det. En samling af frivillige værksteder, virksomheder, foreninger, som er her, fordi stedet er her. Altså, de ville ikke have været her, hvis ikke det bare var skudt op. Og jeg er her så som skiltemaler og grafiker i Gun School og hos firmaet Dream Design, der ligger herinde, hvor jeg har en flot lille skiltestation øverst inde i huset. Og der sidder jeg så og laver grafik og skilte. Jeg har altid brugt det til at male meget graffiti hernede og hænge ud og holde fester og sådan noget. Og har så fået lyst til at ligesom være en del af det og være med til at skabe det. Hvis du laver graffiti, så gør det ikke noget, at bogstaverne de går sådan her. Når du maler skilte, skal bogstaverne helst gå sådan der. Og det er sgu svært at freestyle, som man siger. Det er sådan lidt hemmeligt og old school, og der er ikke så mange, der gør det. Hvorfor har du begyndt at male håndmalede skilte? Jamen, det kommer sig jo af, at jeg altid har haft en stor interesse for at tegne og være kreativ og lave ting. Så var der et tidspunkt i mit liv, hvor det gik op for mig, at det er fint nok at sidde og tegne hele tiden, men du skal ligesom også skabe dig selv en fremtid på en eller anden måde. Jeg kunne ikke forestille mig et almindeligt arbejde, hvor jeg møder ind klokken 8 og går igen klokken 5. Så er det sjovt ligesom at... Det med skiltemaling, der er ikke så mange, der gør det, så man er lidt nødt til at gøre det selv og være selvstændig, hvis man gerne vil ud med det. Og så er det jo noget, man kan tjene penge på, og man kan have en hverdag med, samtidig med, at man stadigvæk laver noget, man synes, der er sjovt og som er kreativt. Så man kan godt sådan der blive helt frustreret, når man ikke lige ved, hvad man skal lave, og hvordan bogstaverne skal være, hvilken stil det skal være. Men når man så endelig har fået styr på det, og fået poundset sit skilt, og fået kridtet det op på væggen, eller træet, og klar til at male. Når man så går i gang med at male, så er det det mest afslappende i hele verden. Altså, det er simpelthen så chilleren. Selve det der skiltemalerfag, det har fået en kæmpe revival. Måske både på grund af de der trends og den der tidsånd, der er med at gå tilbage til noget, der ligesom er dødt. Men også fordi, at det virkelig er nice håndværk. Og altså, du kan ikke... Hvis du er en eller anden lille pizzakæde eller sådan noget, og du har et budget på 1000 kroner til at få lavet et skilt, så er det da helt klart, at du skal få fat i en eller anden foliemand og få det skåret ud i vinyl og sådan noget. Det betyder jo heller ikke så meget. Du har heller ikke et brand, du skal have frem. Men for dem, der har det, der er det jo virkelig passende at få lavet et unikt skilt. Og det er jo det, der er ved skilte. De er jo alle sammen unikke. Du kan jo lave det, så det ligner hinanden, men du kan aldrig lave det præcis det samme. Men det er bare sjovt også, ikke? Altså, jeg ville jo ikke gøre det, hvis ikke jeg synes, det var sjovt.